Dette er Theodor. Han er 1,5 år gammel, og vi er begyndt med lidt sådan arbejde for hånd. Og han er utrolig letlært og nysgerrig. Når jeg købte ham, så var han jo vældig lite håndteret. Og vældig sky, lidt skeptisk, men nu har vi kommet godt i gang. Og jeg har haft ham siden august, og nu har vi jo sidste udgang af december nu. Og nu skal jeg bare vise lidt, hvordan jeg træner med ham. Jeg har lært ham at følge pisken. Så skal jeg vise lidt om det. Her får han god bit. Og så kom her igen. Så. Ja. Han har lært at gå på plads også. Han får ikke god bid hver gang. Kom. Han tænker så knager nu. Ja, dygtig. Kom frem. Dygtig. Det var en fin sekvens. Skal vi have lidt med longsen. Så nu gør vi noget nyt, og det er fordi vi tager bare korte økter. Det er jo unge hest, så der tager man bare korte økter. Ja. Skal vi se. Korte, men hyppige økter. Skal vi se. Jeg lærer ham stemmekommando. Jeg lærer ham de ulike gangarter, men jeg lærer ham selv bytte, og så kobler jeg stemmekommandoen på, så efterhånden så kan han, så har han lært det på den lette måde. Og det er jo fint. Det er altid godt at lære dem det på den lette måde, ikke sandt? Trænger ikke nogen kamp. Vi får det ind lidt og lidt. Vi har ikke travlt heller. Ja, trave. Bra. Galopp. Ja, godt. Det var tølt. Og galopp. Ja. Lidt. Okay, at gøre egentlig lidt sådan, som han selv har lyst til nu. Ja, har vi lidt sølv. Og så skal vi smøre
Bra, dygtig. Bra.